Det sidste, det er evangelium, jeg har skrevet. Det her menneskesønnen på Nørrebrogade. Og det samme siger, når jeg snakker med sådan meget stønhaftige religiøse folk, så siger de, at Jesus kommer igen. Og så siger jeg, at han er her. Han har været her hele tiden, han er her over det hele. Og der startede jeg med et citat, også fra Thomas' evangeliet, som blev en dansk forsker oversat i Kairo, som jeg fortalte, og var fuldstændig rystet, da han oversatte det, fordi det er en anden Jesus, der titter igennem, og det er den Jesus, som jeg føler mig tæt på, og som man som er ældre. Altså det her evangelium, det er et oprindeligt evangelium, Thomas' evangelium. Det er ældre end Matthæus og Lukas og hele lorten. Og der er han, altså, han er nærmest buddhist i det, ikke? Men der er det her citat, som Jesus siger. Når de, som leder jer, siger til jer, se rige der i himlen, så må himlens fugle jo være forud for jer. Når de siger til jer, det er i havet, så må fiskene jo være forud for jer. Nej, riget er i jeres indre og for jeres øjne. Når I kender jer selv, der skal I blive kendt, og I skal vide, at I er sønner af den levende fader. Men hvis I ikke kender jer selv, der er I fattigdom. Ja, I er fattigdommen. Jeg gider ikke at forklare det, men det er skide godt. Men min forklaring er, hvad Jesus siger, den er her. Da oliesjejkerne skruede ned for fjernvarmen under Anker Jørgensens anden regeringsperiode, indtog barnevogne vores motorveje. Nærkontakt steg kortvarigt i popularitet. Men da araberne igen lod olien fosse, kunne intet stoppe indgangsblæen. Farvelagt fjernsynsmonologer dulmede de parcelhusindspærrede dampbørns fantasier. Fortabte kæledragter sprøjtede banklån i de indre organer. Lige netop i disse dage, hvor tavsheden trængte ind i 5A-busserne, blev der på Nørrebrogade 132 anden til venstre født en kakaofarvet dreng. Selvom han blev opkaldt efter en drabelig profet, Muhammed, og selvom en kæmpe stægerflok den dag formørkede himlen over Nørrebrogade, var der ingen forventninger til dette flygtningebarn, som slog øjnene op under værftarbejdernes efterår. Muhammeds far, der kun barberede sig en gang om ugen, fik nogle uger efter fødslen polititilhold. Muhammeds mor, Marcia, nægtede inden fødslen at fortælle de hvide kitler, hvordan hun havde brækket sit kraveben, hvor hendes fortænder var blevet af, hvad årsagen var til de blågrønne pletter over det meste af hendes fødselsumættede fedtsyre og pustede krop. Der fandtes i kongeriget ingen tolke, der kunne tyde hendes mellemøstlige bjergdialekt. Når hun endelig forsøgte sig på dansk, forstod ikke engang hendes børn hende. Det ene jul på den barnevogn, nogen havde foræret hende, faldt hele tiden af. Hendes tidligere mand, Josef, boede på et psykiatrisk hospital, som indhyllede ham i psykofarmikatorer, der slettede nutiden med fortidens nervespirt. Det første år i Danmark arbejdede han på en bremsefabrik, der omdannede fremarbejderlunger til bløde opbremsninger. En dag flyttede fabrikken til et sultelønsland. Hvem vil ansætte en psykisk ustabil flygtning med vejrtrækningsproblemer? Mohammeds far er ikke længere mand i egen lejlighed, der kan brødføde og irettesætte sin familie. Kun en stakkel, der skændes lidt for højlydt med sig selv. Han træsker målløs rundt i byen. Man tog mine oliventræer fremme og lod mig leve med flaskeautomater, kunne han sige til tilfældige mennesker på fortovet. Medicinen dulmede hans vrede, men ikke hans savn efter hjemlandets bjerge. Danmark er fejt. Det har ingen bjerge. Vinden fra bjergene kalder på mig, råbte han, når han om natten hamrede på Marcias dør, der selvfølgelig ikke turde lukke hans vrede ind. Jeg vil dø i bjergene, råbte han i den lille opgang på Nørrebrogade 132 anden til venstre. Stik dine bjerge skråt op i røven, vi er nogen, der skal tidligt op i morgen. Mohammed, hvad skal der dog blive af dig?
Din ordblinde storebror klasker håndflader i en rasende asfaltbande, hvor knivene flænser levende hud. Din søster, der beder til en ørkenprofet, som har givet hende kæreste svarene på alt. Din mor, for aldrig lært dansk, var faktisk for gammel til endnu et barn, overknudet, sukkersyge og et af gammel vane dunkende hjerte. Din sindssyge, skægstubbede far drømmer om pulveriserede bjerglandsbyer. Men når du smiler, Mohammed, fra Nørrebrogade 132, anden til venstre. Den første, der så dig, var jordmoren på Rigshospitalet. Sådan et smukt barn har jeg aldrig bragt til verden før, sagde hun og kyssede Mohammed på panden. Den anden var en mand i Netto. Han stirrede længe på Mohammed. Hvor er de heldige at have sådan et barn? Mohammeds mor smilte tandløst genert, selvom hun ikke syntes, det var held, der forfulgte hende. Den tredje var en godhedsperfektionist, der uanmeldt besøgte dem i lejligheden, bekymret over Mohammeds unaturlige gode humør. Det er ikke normalt, at et barn smiler så enfoldigt til alle. Moderen påstår, at han aldrig har grædt. Skærpet tilsyn er påkrævet. Mohammed kunne læse, inden han lærte at gå. Når hans jævnaldrende spillede fodbold eller stjal knallerter, læste Mohammed bøger. Da han endelig kom i skole, væltede verden ud af ham. Profeter besat af ugudelige løbske kvinder, sommerslagets maskingeværskyt og brækker sig ud over det varme stålløb. Indbrugstyvenes kortvarige adrenalinkick, hassens befriende drømmetæppe, enægget cellers fællesskabshunger, griselejernes trabinkalidelse, fædrenes voldelige moderlængsel, mødernes hænder, sagde han, er verdenshistoriens sande helte, resten er løgn og humbug. Læreren frygter den elev, der ikke har brug for ham. Mohammed blev bortvist fra tre skoler. Ingen godhedsperfektionisterne vågnede op. Den munter gammelkloge ballademager skulle tvangsfjernes. Inden den anormale families omsorgssvigt fik umuliggjort en afdampning. Men da statsmagtens sikkerhedsskud endelig hørtes på trappen til Nørrebrogade 132 anden til venstre, var den unge gådefulde spilopmager forsvundet. Hans mor påstod, at hun ikke ved, hvor han var. Hans muskelopumpede bror kan politiførende ikke slå et ord af. Og hans søster, der har forelsket sig af en kviklig vagt, mener, at kun alle kender hans opholdssted. Ingen kan finde hoved og hale i, hvad hans far siger. Pelle har endelig sendt ham op i bjergene. I drømme, hun ikke vil røbe for myndighederne, kommunikerer hans mor med Mohammed. Rygte vil vide, at nogen har set ham på syretrip i Indien. At han var taget tilbage til sin fars bjerge. At NASA var på sporet af hans tanker. At han i Afghanistans røvede de hellige krigers våbenkaravaner og startede illegale legetøjsfabrikker i Pakistans bjerge, at han i Saudi-Arabien helede emigranternes skændede anuser og jomfruhænder, at han røvede et apotek, mødte op til en af sin fars mange begravelser for at hælde en hel sæk psykofarmika ned i hullet. Det eneste sikre er, at man i mange år intet vidste om denne usædvanlige dreng, og at Mohammed den 6. april år 2006 kl. 14.35 om eftermiddagen, som en kropsbehåret mand bankede på døren til den lille lejlighed på Nørrebrogade 132 anden til venstre. Da hans mor endelig var færdig med at besvime, satte Mohammed sig i en stol, hans bror havde stjålet, og vågnede først sent på eftermiddagen, tre jordomdrejninger senere. I dag ved vi, at politiets indskrænkede øje stirrede skarpt på ham. At forsvinde ud af det offentlige register i årevis er lige så mistænksom som stor hjælpsomhed. En musikanmelder beskrev Mohammeds rapgruppe som en hudafskrabende poesi, der blæste bladene af træerne, tiltrak sjældne fugleflokke og gav flygtede piger regnvejrsorgasmer. I et land, hvor selv hundene er registreret, var det en gåde, at han kunne leve nummerløs. Mohammed undgik al kontakt med myndighederne. Ingen nem idé i bankkonto, ledighedserklæring og sygesikringskort. Aldrig bag han den offentlige kasse af beretnings om andet end fred. Hvordan kan jeg opgive en indtægt, jeg ikke har? Hvad lever du af?
Folk giver mig, hvad jeg behøver. Er det måske ulovligt? Det er forbudt at skjule noget for skat. Mohammed vendte sig grinende i døren. Alt er åbenlyst for den, der tør se. Kommer med kryptiske, provokerende antydninger, skrev den skattefuldmægtige. Om vinteren fyldte han sin mors og venners lejlighed med frysende hjemløse. En mor havde han indkvarteret husvilde rumæner i Stefanskirken, som enhedsrådmandsformanden selvfølgelig fik politiet til at fjerne. De har glemt, at Jesus var flygtning, sagde Mohammed til Kristeligt Dagblad. Hvad fanden har du gang i, råbte betjentene, der arresterede ham. Han havde hævet vintertøj ned fra hylderne i en modebutik. Til dommeren skulle han have sagt, butikken var fuld af tøj. De hjemløse fryser af medfølelse en forbrydelse. Da en af hans venner lå døende af lymfekræft, lagde Mohammed sig op i hospitalsengen. Er du slægtning, spurgte en sygeplejerske. Hvem er ikke det, svarede Mohammed, og holdt om sin døende ven, til kroppen var stiv og kold. Døden er smertefuldt smuk, men lugten, sagde han senere, den var slem. I bussen endte Mohammed altid ved siden af de mest forladte. Hans lyttende ansigt slap de tørreste tunge fri. Uden præstens samtykke indtog han en søndag prædikestolen i de hjerteknustes kirke, talte om den rådne stank isolationen afgiver, rockernes længsel efter en fisketur med far, de ensomme ufrivillige selvmord, menneske, maskinrumhjernernes digitaliserede angst, om delfinernes ateistiske hjælpsomhed, træernes tilgivelse, om det, der både er lykkelig bølge og smertefuld partikel, den første berøring og det sidste slag, om det store uendelige bank Guds orgasme ud i milliarder af livslæge celler. Hvorfor rubricerer blomsten behøver ikke et navn? Det hele venter på en bænk i parken, kassedamen i Netto har det. De nabos kat gemmer det i sig. De onde fortrænger det, men de har det også. Konen bøjet over rollatoren ser det. Den luft, hvor lunger deles om, har det. Alle vores forskellige guder har det. Digterne forsøger forgæves at sætte ord på det. Men selv uden ord er det i under over alt. Måske var det skæbnen den dag, der fik ham til at passere den nu lukkede danske bank på Nørrebrogade. På videoovervågningen ser man tydeligt Mohammed vade ind i banken. Med en overraskende bevægelse tager han revolveren fra røveren. Giv ham dog nogle penge, I har jo rigeligt af dem. Røveren løber forbi et bort med en pose beskidte papirstykker. Nogle har trykt tal på. Mohammed rakte politiet revolveren, som var det blot det kørekort, han aldrig fik. Arme rykket af led og alt for stramme håndjern. Et års betinget fængsel. Hvad er du egentlig for en person, spurgte dommeren. Søn af mennesker, svarede Mohammed. Justitsmorder, skrev Ekstrabladet på spisesalen. Mohammed er en helt. Men næste vinter var Mohammed igen mediesuspekt. Om natten tømte han supermarkedernes affaldskontainer, hvor de aflåst klippede han dem op. Politiet skrev snesevis af affaldstyverianmeldelser. Hvem er denne selvbestaltede indvandringsprofet? Hvor skaffer han alle de soveposer og madrasser fra? Hvem betalte husvildecentrets leje? Står udenlandske islamister bag? Du er vel ikke en Jesus, der kan brødføde alle med et par fisk? Spurgte en mand fra skat. Myndighederne lukkede det selvbestaltede hjemmeløse center. Frosne hænder undskylder aldrig uorden i papirerne. En dag mødte han sin søster, skubbende en barnevogn ned ad Nørrebrogade. Selvom hendes øjne kun kunne anes gennem en sprække i det importerede sorte kinesiske polyester, genkendte Mohammed hende. Min søster, hvad skjuler du dig for? Jeg har fundet fred i alle. Mohammed rev klædet fra hendes ansigt. Med et lille skrig skjulte hun med hånden sit sæbeøje. Den nat sov søsteren og hendes lille dreng på sofaen i Nørrebrogade 132 anden til venstre. Marcia mente barnet lignede Mohammed, som først kom tilbage til lejligheden næste morgen. Jeg har sovet hos din mand i nat. Han elsker det, sagde han og lagde sig til at sove. De siger, at søsteren forlod lejligheden uden den iturevne burka, og at hendes mand, der var en rettroende skægget vagtmand hos Kvickly ved Nørrebrogades rundel,
aldrig igen lagde hånd på hende. Mange mener, at Muhammed stod bag casinobanden. Hætteklædte mænd, der stormede baglokaler, hvor Coca-Cola-riderne dronemyrdede hele folkeslag. Her svang casinobanden sine køller over de militariseredes håbløshed. Ingen kunne give politiet et brugbart signalement. Er det dig, der gør det, Muhammed? Er det godt eller skidt, svarede han. Du svarer aldrig på det, man spørger om. I spørger aldrig til det, der burde bekymre jer. Hvis nogen sloges, stod han pludselig imellem dem. Ingen knytnæve ramte ham. Som en hardcore narkohandler senere sagde i TV News, han var en sær snegl, bare hjertet uden på tøjet. Sådan en mand er det svært at gøre fortræd. Når Muhammed besøgte sin bror i fængslet, spillede de skak. Ingen var mere forskellige end de to. I starten grinede broren hundligt. Jeg slår min kloge bror i skak. Og alligevel taler du spillet, svarede Muhammed. Ingen kvindehænder eller forstående pædagoger havde kunnet tømme rovdyret i broren. Selv forhørslederen undgik hans øjne. Hele hans metalhærdede krop var dækket af tatoforbandelser. Fængslets kronede voldskonge. Da han blev løsladt, ventede Muhammed ved fængselsporten. Rødderne holdt der også i en åben BMW sportsvogn. Jakob, sådan hed Muhammeds bror, gik med Muhammed hen til busstopstedet. Mest kendt i dag er selvfølgelig kunsthappeningen på Charlottenborg, som af nogen blev kaldt et mirakel. Muhammed indtog i den store sal en fuldbyrdet McDonald's-måltid. Nogen siger, at han spiste 12,5 burger og drak 3 store Coca-Cola-flasker på under 45 minutter. For bagefter at sætte sig på et sponsoreret porcelænslokum. De flere hundrede fremmødte, heraf mange særligt inviterede hjemløse, kunne bevidne, at det så ud og lød som om, han pressede og sked. At en lortelugt virkelig bredte sig på Charlottenborg, hvad der fik mange af de større kunstkendere til at forføje sig. Da Muhammed rejste sig og trak bukserne op, så man til de stedværendes forskrækkelse, at toiletkummen ikke var fuld af naturlig lort, men var proppet med 1000-kronesedler, som de hjemløse muntert fordelte mellem sig. En langhåret grønlænder stak et bundt sedler op under næsen på en kendt kunstanmelder. Du lugtes selv. Penge ikke lugte lort. Til påske bad han sine venner reservere bord på Galatea-kronen. Der sad han sammen med sine 12 nærmeste. Maden og vinen var god. Snakken gik muntert om alle deres fælles bedrifter. I morgen gør jeg noget, der kan koste mig livet, sagde Muhammed og hævede sit glas. Den gode stemning var ødelagt. Hvad taler han om? Han kunne ikke forlade dem. Muhammed fik måske rigtig med vin den aften. Jeg er en kendis nu, råbte han med hævet glas. Men I lytter overhovedet ikke til, hvad jeg siger. I skal elske jeres gade lige så højt, som I elsker jeres lejlighed. I skal holde lige så meget af en pisse stinkende hjemløs, som I holder af mig. For jeg har intet gjort, I ikke kunne gøre. Hele universet er gemt i hver eneste af os. Den, der søger med lukkede øjne, skal se det. Jeg er bare en ustyrlig lejder. Løft en sten, der er det. Kløv et træ. Der er det. Næste morgen tryllede vennerne ham. Gå ikke op i den lejlighed ved Blågårdsplads. Stedet er omringet af onde øjne. Lejligheden er hadets trykkoger. Frygten er hadets mor, svarede Muhammed. En hel dag tilbragte han med den lille fanatiske flok. Lisbeth Fransen, der boede i nabolejligheden og var narkosesygeplejerske på Bispebjerg, sagde til politiet, at hun først hørte højrystet skænderi. Noget med, at han havde revet tørklædet af sin søster på åben gade. Men hun og andre i opgaven påstod også, at der sent på eftermiddagen var fløjet en kæmpe stægerflok ud af køkkenvinduet, og at der bagefter lød som en Bruce Springsteen-koncert. Inde i den lille socialdemokratiske betonlejlighed. Da politiet ude på aften stormede terroristreden, fandt man ingen spor af instrumenter, stereoanlæg
eller fjer fra en stor stægerflok. Kun kaffekopper og husholdningskemikalier, der kunne bruges til frygtelige ting. Under afhøringen sagde koranisterne, at Muhammed ikke var en af dem. Han er bare en skør kærlighedsprofet, der banker på vores dør. Vi kender alt for godt til jeres profeter, sagde den erfarne forhørsleder. Selvfølgelig er jeg også en af dem, sagde Muhammed. Vi er alle selvmordsbombere. Dagligdagens uskyldige massemorder. Den fladskærmsdræbende ligegyldighed gør vores sofabord til slagtebænke. At nogen kunne tale så forrygt med et drengets smil, overraskede selv den hårdkogte, hovedskalsbarberede forhørsleder. Muhammed, du er en farlig galning. Vi har fulgt dig i mange år. Denne gang klapper fælden. Resten af historien af Muhammed er forudsigelig. De år, han var sunket i jorden, det forsvundne personnummer fratog ham retten til unionspas. Føler du dig som dansker, spurgte en fængselspræst. Mere som menneske, svarede Muhammed. Justitsministeren rystede lidt på hånden, sagde senere, at folkestemningen ikke gav ham noget valg. Støttedemonstrationer for Muhammed var ret stor, men det var terrorhysteriet også. Man siger, at han i et mellemøstligt stat blev overgivet til kakkeklædte folk. At torturen som altid var virkningsløs. Amnesty oplyste, at han døde korsfæst til et træmmevindue. Med elektroder fæstnet til tændinger, brystvorter og kønsdele. Vagter fortalte tænere til Al-Yazira, at himlen blev sort af en stor stægerflok den dag, de begravede ham i en massegrav uden for fængslet, tæt på hans fars bjerge. Muhammed er her, har nogen malet med blåt på assistenskirkegårdens gule mur. Rygter siger, at nogen har set ham på et værtshus på Nørrebrogade, hvor han uden penge på lommen gav en omgang. For en uge siden dukkede en graffititekst op på en gavl på Nørrebrogade. Ingen forstår, hvordan han kunne gøre det, sagde en erfaren aktivist i Deadline. Den gavl var for enhver graffitimaler et uovervindeligt Mount Everest. Røde Malik forsøgte at styre det ned til et liv i rullestol. Mest opsigt vagte dog selve den korte tekst på gavlen, der var underskrevet af Muhammed. Alle kronikører tog afstand fra den. Ingen aviser bragte fotos af blasfemien. På Facebook førte den til en grovkornet debat om misbrug af ytringsfriheden. Meningseksperter krævede den bortrenset. Om vi så skal rive huset ned, så skylder vi vælgerne at fjerne den slags, udtalte overborgmesteren i TV-avisen. Så Muhammed lever stadig blandt os. Måske vil en stægerflok igen slå ned på Nørrebrogade. Måske vil han igen en dag komme og få drømme, levende og døde, til deres eget liv. Thank you.
Thank you.